Goddag, Lise Munk, og velkommen til Fortuna. Jo tak, jo tak. Hvordan går det nede i Frankfurt? Er det godt? Det går rigtig godt dernede. Det er noget helt andet, kan man sige. Nu nyder jeg bare at være hjemme på sommerferie, ikke? Ja. Men det har været en super spændende halv sæson, jeg har nået at spille dernede. Og på et andet niveau, kan man også sige. Ja. Så det er super fedt at blive prøvet af på et andet niveau. Ja, klar. Hvordan får du noget spilletid dernede, og får du scoret nogle mål? Og... Ja, men det startede jo rigtig godt med spilletid og sådan noget. Så fik vi fyret træner, og så var jeg lidt ud, og så var jeg lidt inde igen til sidst. Okay. Men det gjorde fint, synes jeg, egentlig samlet. Så jeg er godt tilfreds. Ja, okay. Og det er dejligt at være hjemme hos far og mor, og de hjemlige vante omgivelser her i Jylland og sådan noget. Det er rigtig svært at være hjemme i Nordjylland, og hjemme ved mor og far, og også, også venner og sådan noget. Men du har simpelthen sommerferie nu fra fodbold nede i Frankfurt? Ja, jeg har indtil starten af august, skal jeg være tilbage. Okay. Forventer du at spille lidt sammen med Brøndby her i sommerferien og træne lidt sammen med dem, eller? Jamen, det er jo ingen hemmelighed, at jeg har trænet med Brøndby, mens jeg har været i København og sådan noget, så jeg holder mig lidt i form. Super godt. Ja. God sommerferie, ja, Lise. Brøndby's Antoneskort kan med dagen på halvfinale fejre sin kamp nummer 100 fra Brøndby. Derfor vil krydsen repræsenteret det, at også der er nu overrækket blomster og kryds til dagens jubilar. Giv en stor hånd til sammen. Thank you.
Så bliver I Danmarksmester. Ja, pokalmester, ikke? Og pokalmester, ja. For tredje år i træk. Hvordan er følelsen? Den er rigtig fed. Altså, efter den her kamp i dag, hvor vi først er helt oppe og så lidt nede, og så lige til sidst få den hjem, det er helt fantastisk. Ja. Hvordan var det at score mål i dag for holdet? Og... Jeg tror faktisk, det var min første boldberøring, at jeg hætter den ind, så ja. Det var en helt god følelse og en rigtig god start på kampen. Ja. Det var også nogle flotte mål. Ja, jeg synes, det var en rigtig god kamp, som bølgede godt frem og tilbage. Vi havde klart overtaget i første halvleg. Jeg synes, at Fortuna havde overtaget i anden halvleg. Jeg synes, at i slutningen af kampen, de sidste 10 minutter, at vi igen får godt fat i kampen. Så jeg synes egentlig fortjent, at vi står her med den her. Ja, ja. De virker lidt nervøse i anden halvleg. Jamen, det kommer til at blive præget lidt af, at de får det mål til 2-1, sådan forholdsvis tidlig i anden halvleg. Og så ved vi, så skal de jo bare et mål mere, og så er kampen fuldstændig åben. Ja. Og de har et lille overtag, og lykkes rigtig godt med deres lange bolde frem i banen, hvor de får lagt et godt tryk på os. Og det gør, at vi som hold bliver lidt... vi får ikke rigtig spillet af vores spil. Ja. Det virkede lidt, som du var vendt om, altså 180 grader. Ja. I scorer de første to mål meget hurtigt i det første halvleg, og så scorer de første to mål i anden halvleg. Det er sådan en gentag. Det er sådan en pokalfinale skal være. Det er, der skal være masser af fight og spænding, gode mål og spænding til det sidste. Det havde vi sgu i dag, så det var perfekt. Det var i hvert fald en spændende kamp. Ja, var det ikke? Jo. Tak for det, Ryle. Godt. Ja. Hvordan er det at være træner til et suverænt kvindehold, som har vundet tre år i træk både The Gubbelt og Danmarksmesterskabet? Hvordan er følelsen? Kan man kun være glad. Kan man kun være glad? Ja, meget glad. Ja. Okay. Var det en spændende kamp? Ja, det må man sige. Var der kamp til stregen? Og... Ja, men jeg synes, Fortuna kæmper rigtig godt. Ja. Nå, så... Lad os komme over og få noget øl, Jens. Kom. Ja.